Velkommen til Ride Training. Mit navn er Jan Michael Sørensen, og jeg er direktør for Ride Training. Vi er en mindre kursusvirksomhed, der fokuserer på dig, der har behov for fleksibilitet i din læringsproces. Du er måske selvstændig og har svært ved at afsætte tid til et fast tilrettelagt 4-dages kursus. Eller også føler du dig godt tilpas ved at kunne studere, når du har tid og overskud. Eller måske har du et stramt kursusbudget? Eller måske vil du bare have mere for penge? Vi udbyder en lang række kurser, især inden for projektledelse, procesoptimering, IT service management og software testing. Og vi fokuserer primært på tre ting. At være de billigste udbydere, at kurserne skal være så fleksible som muligt, og at levere et godt og professionelt produkt hver gang. Vi tager e-learning-konceptet alvorligt. Vi sender ikke bare folk et link, og så lader kursisten klare sig selv. Vi forsøger at gøre tingene lidt anderledes. De fleste af vores kurser er baseret på selvstudie ved hjælp af e-learning og bøger. Og dem har de fleste en overbygning med en forberedelsesaften, der typisk ligger uden for normal arbejdstid. Hvor du bliver forberedt til den eksamen, du skal op til, ved hjælp af testeksamener, øvelser, dialog med andre kursister og med vores facilitator og generelt gode råd. Du kan altid ændre i de datoer for forberedelsesaftener og eksamener, som du får sendt ved tilmeldingen. Hvis der skulle dukke noget op, bare kontakt os, så klarer vi det. For nogle står e-learning som en billig nødløsning. Men flere studier har vist, at e-learning rent faktisk kan være en bedre metode end traditionel klasseundervisning. Afhængig af, hvad der undervises i, selvfølgelig. E-learning betyder, at man kan fordybe sig i stoffet. Hvor en kursist hos os bruger omkring en måned på et Prins 2 Foundation-kursus, før de går til eksamen, vil man typisk bruge 2-3 dage til det samme ved klasseundervisning. Der er også bagdele ved e-learning. Det er en envejskommunikation og kan være trættende i længden. Derfor er det en god idé at opdele e-learning-kurset i mindre bidder, så man er frisk i hovedet hele tiden. Og det har man jo mulighed for. Og derfor afholder vi for de fleste kurser forberedelsesaftener, hvor man kan få ny energi og inspiration. Jeg er glad for, at du overvejer et kursus hos Ride Training. Og hvis du vælger at blive kunde hos os, vil vi gøre alt for, at det bliver en tilfredsstillende oplevelse for dig. Har du nogle spørgsmål, kan du enten bruge vores chatservice, hvor du får svar med det samme, eller du kan ringe til os eller sende en mail på info@ridetraining.dk.